Mm. Okay. Det er det ikke for mig. Ja, jeg kan. Det kan jeg ikke. Det gik for stærkt. Ja. Ja, jeg kan. Sådan jeg. Men det er så stærkt, det går, hvis man får sådan en på en båd, ikke? Nej, Det var går endnu stærkere. stærkere. Der har